Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og det her det er første episode af Mr. Forsings servershow. Og jeg vil speed dele op og vant til at spille lidt musik, imens jeg fjerner de her træer, fordi jeg vil sådan set bruge den her grund til at få bygget noget. Så det bliver nice! Thank you.
som vil vist gøre det for den her gang, og jeg har fundet ud af, at jeg skal have lappet noget hul herhen af, og så er det ellers bare holde øje med de her kroner her, om der skulle være flere af dem. Men ja, men tre er der i hvert fald ikke noget, der kommer til at mangle, og jeg har valgt at sætte nogle kister herhen, og det ligger sådan relativt tæt på spawn, så man til dem, jeg inviterer ind, de kan faktisk bare gå med herhen og så tage simpelthen for eksempel tre. Og så er der bare begyndt. Så det er jo nice. Jep, så jeg skal sådan set have fundet en grund, som jeg sådan set gerne vil bygge på. Så det tænker jeg lige så godt gøre med det samme. Wow, det gør du ikke der. Du springer ikke der. Du springer ikke der. Det gør du bare ikke. Jeg bliver fandme sur. Kæft, hvor bliver jeg sur. Og da, åh, pju. Snart lave en seng. Nå, lad os se, vi skal have lavet nogle, noget fence. Gør man sådan lige, bum, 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 bum. 16 er det nok, man? Det tror jeg ikke, det er. Nå, mangler vi jo selvfølgelig 40 eller et eller andet. Ej. Nå, lad os se, vi har 30. Så skidt der. Så næsten lige have noget mere træ, så kan vi også lige lave en låge. Nå, så er det to der. Så har vi 5 også. Sådan der. Bum. Kan jeg selvfølgelig ikke huske, om det er der. Det er det nok ikke. Nej, det er kraftedet, det er fandme høj. Så sådan der. 1, 2, 3, 4. Hold nu op. Sådan der. Kan nogle flere. Her to lover. Sådan der. Nice. Men jeg skal i hvert fald bo ud til vandet. Det er helt sikkert. Derfor ruder vi lidt op her. Nu skal vi lige prøve at se, hvor spawn er. Spawn. Bum. Jamen det er jo lige her. Det er nice. Præcis, så kan man faktisk... Man skal faktisk stå lige uden for min grund, når man spawner. Det synes jeg. Spawn. Bum. Du der. Der. Og så sæt spawn. Bum. Nå, det kunne jeg ikke finde ud af. Prøv lige igen. Sæt spawn. Sådan der. Spawn. Sådan der. Så kigger man lige på Mr. Forsens grund. Det går nok. Åh nej, ingen ender man. Den butcher. Det butcher fandme. Det gider jeg ikke. Bum. Jeg tror jeg slår mobs fra, fordi det er fandme ikke andet end brokerende. Det er jo faktisk, det er jo en byggeserver altså. Kraft helvede. Hvad synes I om, at man tager mobs fra på en server, hvor man alligevel bare vil bygge? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at vide jeres holdning til. Skriv lige ned i beskrivelsen. Det vil jeg faktisk glæde mig til at se, hvad folks reaktioner er på. Så der. Ja, okay. 2, 3, 4, 5. Hov, det var ikke meningen. Ah, allerede? Hvad? Kan du ikke mene, mand? Nå, nu fik vi da målt lidt op i hvert fald. Jeg tager noget af det der. Sådan. Sat med godt nok ikke mange fences, det bliver til. Nå, det er der ikke noget at gøre. Åh, skal vi lige have den en gang. Eller en række mere fjernet der, tror jeg. Nu bliver nødt til at fjerne den her også, jo. Kan vi ikke have den står der? Fandme nej. Nej, nu holder vi. Holder vi fandme. Står jeg bare lige så stille i min egen verden, og så kommer du bare og ødelægger det. Sådan der. Og så synes jeg bare det her væk. Ej, der var æbler muligt lækkert. Ej. Sådan der.
kan næsten også sætte den der en gang ned. Nå, nu må vi se, hvad det bliver til. Hov, nej, nej, det var forkert. Det var forkert. Hånd der. Ej, hold nu op med det der. Nå, nu er der ikke mere. Sådan der. Ej, hvor skyder han fra? Hvor skyder han fra? Bum. Dødøn, dødøn, dødøn. Sådan det er. Det skal nok blive til noget, det her. Hold da kæft. Men sådan set mening med det her servershow, det er sådan set at kombinere sådan nogle forskellige ting. Og så også fordi jeg altid har ønsket mig at bare have en server, hvor jeg kan invitere folk ind, som jeg snakker med og laver videoer med. Lave noget let's play, og så er jeg sikker på, at de ikke bliver væk. Så vil de nemlig altid være på en server. Og måske endda længere ude i fremtiden, have den lidt mere åben for folk, der gerne vil ind og kigge, og se, hvad jeg indtaget går og laver. Jeg tænker så, eller se, hvad der er blevet af, for eksempel lidt, hvis nu jeg bygger en kæmpe arena eller et eller andet, så folk ser, om jeg har været inde og ret på den, siden jeg lavede video om den. Det kunne da være mega fedt, men selvfølgelig, det kommer til at kræve en masse, for ikke bare at åbne en server, som folk bare kan komme ind og så te sig som pattebørn, som for eksempel andre server huser. Så der skal være sgu noget styr på nogle plugins, og det er jeg ikke en ørn til, skal det hilse sig at sige. Og det er jo heller ikke lige tid, jeg har med i dag, så det er nok ikke lige noget, der sådan sker i løbet af en måned i hvert fald. Det er mere et langtidsprojekt, men det er sådan lidt tanker, jeg har om den. Alt hvad jeg tjener til TGN, det går faktisk til den her server, eller det, den ene, altså jeg er jo medejer af en anden server også. Så det er sådan set, det var sådan set det, jeg havde lidt i planerne om den her server. Sådan der. Skal lige have noget mere her. Bum. Bum. Hvordan der eddermame går nok ikke meget, der bliver til her. Nå, nu er vi sådan set også ved at have en okay grund, faktisk. Jeg tror også bare, vi starter med den her lille en her. Der skal også være plads til andre. Bum, badum. Ej, jeg er også ved at dø nu. Ej. Æbler. Sådan. Nice. Okay. En indgang og en udgang. Så er vi der. Så har vi en udgang her, tror jeg. Det skal bare være lige over, skal den, ikke? Jo, tror jeg. Hvad er det der? Er det ikke sådan cirka? Jo, det er sgu meget godt. Nice, nice. Og vi har det der, nice. Og jeg havde ikke flere skovl. Hvorfor har jeg ikke flere skovl? For helvede. Gør vi sådan der, og sådan der. Bum. Og så. Sådan der, så den første grund også inddelt. Nej. Og her skal jeg simpelthen bygge mit hus, eller hjembase, eller hvad hulen man kan kalde det. Se hvad det bliver til. Det kan også være, at det bliver et rumskib. Det ved jeg ikke endnu. Nu må vi se. Og så skal jeg sådan set også have lavet noget mine, fordi jeg skal jo sådan set farme ting til folk. Og jeg regner lidt med at lave en mine. Og så når der er gået noget tid, eller når jeg føler, at jeg har tømt den, så regenererer jeg det område, som minen er i. Så det bliver rimelig nice, tror jeg. Jeg håber i hvert fald, at det kommer til at virke rigtig godt.
Det bliver nice. Jeps. Det kan godt være, at den ikke er bred nok grund, men det må vi så rette på til den tid. Nu har vi i hvert fald inddelt grunden, så nu skal vi bare have gjort op med, hvad for nogle materialer, der skal bygges med. Og så bevæger vi os over floden, fordi jeg har faktisk bestemt mig for at bruge det her darkwood til at bruge som stolper. Det er jo set mange gange før. Nej, en hund. Kom her. Tak. Kom her, Rollo. Nu skal du med her. Kom der. Og så skal vi der. Så vi kan få det hele med her. Kan vi nok ikke. Åh, pis. Wow, der er sgu da langt derned. Hold da op. Sådan der. Og sådan. Tag sgu lige en til. Jeg håber på, at der er nok økse tilbage. Åh, det var ikke fordi, der var så meget der. Det var heller ikke darkwood, det der jo. Ej. Det er skidt. Nå, vi kan i hvert fald starte med at måle op og alt muligt lækkert. Lad os lige se. Hvor er hunden henne? Den er der. Nice. Kom så. Kom her. Det var godt. Dygtig. Nå, lad os se. Vi har 8. Gør vi lige der. Hvordan fanden er det, du ligger? Og skal du ikke ligge. Det gider jeg ikke. Jeg skal du ligge sådan der. Au, der. Okay, Rollo, hvad laver du? Røg min økse, selvfølgelig. Jeg fik en bue. Nice, mand. Nej. Ej, shit. Hold kæft, mand. Sådan der. Stopper I sat med de monstre der. Altså jeg vil virkelig gerne have jeres råd med om hvorvidt det er for dårligt at have taget monster fra på en altså eller bare spille på peaceful på en server, hvor det er meningen man bare skal bygge og have det sjovt og alt muligt. Hvorfor bliver jeg ved med at lægge den forkert? Det er mega træls. Sådan der. Prøv at bygge der også. Ej. Holdt vi sat, mand. Der. Der. Og der. Oh. Der. Ej, så går lige hen og gør det igen. Det er nice. Sådan der. Det bliver nok lidt trang, men jeg skal nok blive til noget. Det tror jeg sgu. Nu må vi se, hvordan det går. Men i hvert fald, tusind tak fordi I følte med her i første afsnit af Mr. Forcing Server Show Ting. Og der går nok ikke så længe, før vi snakkes ved igen. Så indtil næste gang, folkens. Hej. Hvorfor skal de her fyrtræer være så høje? Ja. Det kan jeg ikke svare på nuværende tidspunkt. Nå. Jo. Ja. De er tænder, når de lige er én blok for høje. Ja, hader det. Det sker bare hver gang. Ja. Der og crafting bench. Ah, det er der.
skal vi have lavet nogle flere skovle, så det. Åh, det er sejt. Det er fandme sejt. Totalt hardt på mig, det der skovle der. Fandme, ja. Wow, lag. Nej, det lagger ikke. Det, nej. Det gjorde det hos mig. Jeg stod og kiggede den anden vej, så lige pludselig stod og kiggede den anden vej. Måske da være kigget. Sætter jeg to blokser den nederste der, den vender sig om der. Forfærdeligt.